Hey YouTube, det er mig, Kasper. Det er Dansk Worldcraft episode 6. Ja, og skal vi gå ned i minen? Så kom det. Han elsker bare det mine. Hovsa, undskyld, ikke. Det var ham. Det er dig, der spiller. Man kan se det. Det er dig, der spiller igennem skærmen. Jo, man kan. Jeg sagde bare, Jeg vil fokusere på kødet. Jeg vil også have min egen replik. Så få en. Jeg skal bare finde på en god en. Nævn du en god replik. Jeg fokuserer på kødet. Det er ikke din replik. Jo. Det er faktisk ikke nogen replik. Det er ikke nogen replik. Ja. Så kan vi lige se min kusine Esther. Vink. Sig hej til kameraet. Hej til kameraet. Nej, Kasper, ikke en fra min familie. Det sagde du også i sidste episode. Nej, jeg sagde bare, at vi ikke var brødre. Hey, nu ved jeg, hvad min replik det skal være. Ved du, hvad det er? Du er et kæmpe stort fjols. Tak. Esther vil gerne lige gå ud. Så skal vi se hende gå. Det er sådan en stor, mærkelig tingest, som kun findes i få haver. Damn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg zoomer helt ind. Man kan... jeg vil fokusere på liv. Jeg skal lige finde det der. Hey, det er mig, der gør det. Det er kød. Jeg kan ikke... Der er kød. Ej, helt ærligt. Kød. Min. Helt ærligt. Hvorfor kan man ikke sætte nogen ting? Og det var til dig, Laurits. Overhovedet ikke til seerne. Jeg glæder mig til i morgen. Hvorfor? Beef-tur. Hvis jeg kan. Efter den her, så gå ned og spørg dine forældre. Hvad kan jeg gang i nu? Ja, fik jeg ikke. Det er det til seerne. Vent lige. Gør det lige igen. Vi skal altså lige have optaget noget Worldcraft. Okay. Man kan ikke se noget. Surmokke. Jeg mener seriøst, man kan ikke se noget. Gå op igen, så vi kan få noget lys. Og ikke sætte nogen fakler. Tortus. Da. Nej. Det er ikke din replik. Nu er det min. Nej, det var som Rita, jeg fandt på det først. Og hvad så? Jeg stjålet den. Ja, men du bare ikke. Hvis nogen spørger, hvad skete det ikke på skolen, okay? Hvad mener du? At den bliver optaget. Se, jeg kan moonwalk. det kan var det, jeg kan moonwalk. Det var så latterligt. Jeg er glad for, at jeg ikke sidder ved siden af Sofia. Da. Jeg kan sidde og kigge efter hende i matematik. Yeah! Film lige på mig. Vent lige. Du er så mærkelig. Tak. Du er så mærkelig på din cykel. Du kommer ikke langt omkring. Og vi får sådan cirka 7 minutter hver. Hvad sker der lige her? Sådan. Please wait. Hvad fanden sker der? Fuck. Nu ved jeg, hvad der sker. Ikke en skid. Okay, Kasper, prøv at se. Ja, vi har taget alt det hele. Vi skal op på altanen og se ud på verden. Og hvis I ikke har set noget før, så er den her godt nok mærkeligt lavet. Jeg kan fokusere på Tintin. Hvornår, hvem og hvorfor? Fordi det er sjovt. Vi skal skal vi få fuldført den her episode, eller hvad? Ja.
Det er YouTube. Det er noget mærkeligt stats, når du er derinde hele tiden. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lavede et eller andet udkigstårn derovre. Nej, Deroppe. det vil tage for lang tid. Nej, vi gør det bare over flere episoder. Men Tænk hvad skal på, det det er så? utroligt, det er allerede episode 6. What the? Nej, det er ikke episode 7. Jo. Ups. Hvad? Vi har lavet 2 hakker, økser med, og vi har fået 3. Den har kopieret sig selv, det gør den nogle gange. Sådan, vi har fået flere ting. Au. Her. Slå du dig nu igen. Okay, så skal vi ind af det her. Så skal vi have kødet ind. Fail. Kasper, du har ikke så lang tid tilbage. Så det vil nok være den her episode. Hvad skal dagens spørgsmål være? Ja, det er nok lidt svært. Hvor klog er jeg? Fra 1 til 3. Og hvor 1 og 2, nej, hvor 3 og 2 det er nej, 3, 2, 1 det er optaget. Har jeg en hjerne? Man burde lave et eller andet intro til de her videoer. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Nej, men prøv at spørge Just Got Respond. Han kan lave en hel masse ting. Ding. Har han noget i øret? Okay. Prøv lige igen. Okay, det er nok dagens episode. Har I nogle spørgsmål, skriv ned i kommentaren. Stop med det der. Like hvis I kan lide videoen. Dislike hvis I godt kan lide videoen. Okay, nej, I skal dislike hvis I ikke kan lide den. Snart så slår jeg dig igen. Det er alt for den her episode. Sig farvel, Kasper. Vent lige. Hej. Vent lige. Måske kommer vi til at lave en video, hvor mig og Kasper, eller nej, måske kun mig, hvor jeg skal lige lave en dans. Og måske kan vi bruge den som intro. Det gør jo næppe. Og det er for Hey, den det her kunne episode. være en god en. Det gør jo næppe. Man kan ikke se. Min hensel.